Hej og velkommen til AAU Play. Mit navn er Michael Randrup Børjalsen. Jeg er lektor ved økonomi ved Aalborg University Business School. Jeg forsker hovedsageligt i økonomiske modeller, og jeg har arbejdet de sidste par år med at opbygge en økonomisk model for den danske økonomi. I dag vil jeg fortælle lidt om coronakrisens samfundsøkonomiske konsekvenser, hvor jeg netop vil anvende vores egen model til at foretage et par eksperimenter for at undersøge effekterne af den her krise, vi er havnet i. Jeg vil indlede med en kort opsummering omkring coronasituationen. Herefter så vil jeg prøve at belyse lidt, hvorfor er det, den nuværende krise afviger fra en normal økonomisk krise. Herefter så vil vi bruge vores egen model til at foretage de her forskellige eksperimenter med henblik på at besvare to centrale spørgsmål, som jeg præsenterer senere i oplægget. Til sidst så vil vi fokusere på, hvad er det helt konkret, politikerne kan og bør gøre i en situation som den, vi er havnet i dag. I kølvandet på stigningen i antallet af smittede i Danmark, valgte regeringen med Mette Frederiksen i spidsen at lave et total lockdown af det danske samfund tilbage i marts 2020. En sådan pludselig opbremsning af økonomien eller samfundet i det hele taget, det koster selvfølgelig på den økonomiske aktivitet. Folk blev sendt hjem fra arbejde, børn blev sendt hjem fra skole og institution, og butikker og shoppingcentre osv., de blev lukket. Den økonomiske aktivitet gik med et i stå. Som en følge af det pludselige fald i den økonomiske aktivitet, så faldt virksomhedernes indtjening jo drastisk, og der opstod en frygt for, at virksomhederne pludselig begyndte at masse fyre i håb om at reducere omkostningerne. Samtidig var alle de virksomheder, der er dybt afhængige af at eksportere varer til udlandet, særdeles hårdt ramt, for pandemien var jo ikke kun en dansk situation, men faktisk noget, der ramte den globale økonomi, og alle andre lande valgte også at følge måden med et lockdown af samfundet. I det hele taget så faldt den samlede efterspørgsel i Danmark. Men det var ikke det eneste problem, vi stod overfor. Folk blev jo også hjemsendt fra arbejde, det vil sige produktionsapparatet, det kunne ikke holdes intakt. Folk, der kunne arbejde hjemmefra, jamen deres produktivitet, den var ikke så høj, som den normalt ville have været. Så for at undgå, at vi ender ud i massekriser, jamen så vælger Folketinget at introducere de her hjælpepakker for at kompensere virksomhederne, hvis de vælger at undgå at afskedige deres ansatte. Det var status i foråret. Hen over sommeren og efteråret, jamen der lukkede samfundet lige så langsomt op, og økonomien begyndte at komme i gang igen. Men så ved årsskiftet 2020-2021, der blev vi jo ramt af en ny bølge, og samfundet blev så igen udsat for en den her gang kun delvis lockdown. Så hvordan bør politikerne reagere, når samfundet bliver udsat for sådan en pludselig opbremsning? Hvis vi kigger økonomisk teoretisk på det, jamen så fik vi allerede svaret tilbage i 1930, hvor den britiske økonom John Maynard Keynes var ude og anbefale, at man brugte de offentlige budgetter til at stimulere økonomien, altså man anvendte en form for en aktiv finanspolitik. Keynes' tanker blev meget hurtigt populært, og man havde fundet en måde at styre økonomien på. Men i den sidste halvdel af det 20. århundrede, der mistede man tiltroen til anvendelsen af finanspolitik. Og da vi for lidt over 10 år siden blev ramt af den finansielle og økonomiske krise, jamen der valgte langt de fleste regeringer faktisk at gå den modsatte vej. De anvendte ikke finanspolitik, men fokuserede i stedet for på at begrænse de offentlige underskud og begrænse den offentlige gæld. I forbindelse med den nuværende krise synes tiltroen til finanspolitikken at være tilbage, selvom det kan medføre underskud på de offentlige budgetter og en større offentlig gæld. Noget andet nyt i forhold til coronakrisen fra tidligere kriser er, at det ikke er en ren økonomisk krise, hvor der er mangel på efterspørgselen. Coronakrisen startede jo som en sundhedskrise, og for at kunne undgå flere smittede, altså for at kunne lukke den her sundhedskrise ned, jamen så bliver man også nødt til at lukke samfundet ned, og det koster økonomisk. Så politikerne står altså tilbage med et problem, de ikke kender løsningen på indtil videre. Det leder hen til to relevante spørgsmål. For det første, hvordan mindskes den negative effekt af krisen? Og for det andet, hvordan undgår vi, som vi var situationen for 10 år siden, at de næste år bliver væksten i den danske økonomi lav, fordi man ikke får en ordentlig genopretning af økonomien?
For at besvare disse spørgsmål, så har vi valgt at opstille vores model og udføre tre forskellige eksperimenter. I det første eksperiment, det vi kalder baseline-scenariet, der bliver økonomien ramt af en coronakrise, men politikerne reagerer ikke på den. Det illustreres ved hjælp af den sorte kurve. I det næste scenarie, der bliver økonomien igen ramt af coronakrisen, men denne gang vælger regeringen at anvende de her finansielle hjælpepakker. Det er den røde kurve. Sidste scenarie, der anvender regeringen både de her finansielle hjælpepakker, men også en aktiv finanspolitik. Det er den blå kurve. Og hvis vi prøver at kigge på effekterne af de tre forskellige eksperimenter, så kan vi se, når vi måler det på bruttonationalprodukt, altså et mål for den økonomiske aktivitet i et land i et givet tidspunkt, så kan vi se, at i alle tre tilfælde, der falder den økonomiske aktivitet drastisk i 2020 som følge af corona. Men vi kan se, at faldet er markant større i det scenarie, hvor staten ikke går ind og fører en finanspolitik. Det leder selvfølgelig så hen til spørgsmålet, hvorfor så bruge en masse ressourcer på de her hjælpepakker, hvis det tilsyneladende ikke mindsker krisen i 2020. Hvis vi kigger på den næste figur, så kan vi se udviklingen i ledighedsprocenten. Og der kan vi se, at i det scenarie, hvor politikerne ikke gør noget, der stiger ledigheden markant, hvorimod i de to andre scenarier, altså det med hjælpepakker og det med, hvor man også tilfører aktiv finanspolitik, jamen der stiger ledigheden knap så meget. Et åbenlyst spørgsmål i den forbindelse, det er selvfølgelig, jamen, hvis nu det er bedre at føre de her ekspansive tiltag end ikke, hvordan skal de så finansieres? Og hvis vi kigger på de næste figurer, så kan vi se på det offentlige budgetter og den offentlige gæld. I alle tre tilfælde igen, jamen, der ser vi, at krisen medfører et stort underskud på de offentlige budgetter. Men vi kan også igen sammenligne de tre scenarier her, for vi kan se, hvor underskuddet er stort i scenariet, hvor politikerne ikke gør noget, jamen så er det markant større i de to scenarier, hvor man faktisk vælger at forsøge at få gang i økonomien igen ved at bruge flere penge. Et underskud, jamen det leder jo også hen til en opbygning af en gæld. Og ikke så overraskende, når vi kender resultatet fra de tre andre figurer, jamen så kan vi se, at gælden stiger i alle tre tilfælde, men den stiger mest i de to tilfælde, hvor staten faktisk går ind og øger udgifterne for at få gang i økonomien. Så dette leder hen til et dilemma for politikerne, fordi de kan sagtens få et mindre fald i den økonomiske aktivitet og et mindre stigning i arbejdsløsheden, men det kommer på bekostning af en forværring af de offentlige budgetter og en stigning i den offentlige gæld. Har Danmark råd til det på nuværende tidspunkt? Hvis vi kigger på den aktuelle situation i Danmark, så står vi jo heldigvis i en situation, hvor de offentlige budgetter faktisk er sunde. Den danske gæld er ikke særlig stor. Derudover har vi jo for tiden en historisk lav rente. Hvis vi ser på renten som et udtryk for omkostningen ved at optage lån, så er det jo enormt billigt at optage lån lige i øjeblikket. Så som to tidligere vismænd har anført, hvis ikke Danmark skulle føre en aktiv finanspolitik nu, hvornår skulle vi så? Så hvis vi skal besvare vores to spørgsmål fra før, så kan vi sige, at det danske politikere de bør føre en totrins raket. Først så skal de anvende de her finansielle hjælpepakker til at holde produktionskapaciteten høj, og dernæst skal de anvende aktiv finanspolitik for at sikre en hurtig genopretning af den danske økonomi, selv hvis det medfører underskud på de offentlige budgetter. Denne her konklusion, den er sådan set ikke ny. I 1933 sagde Keynes, fokuserer på at holde ledigheden lav, så skal de offentlige budgetter nok tilpasse sig. Hvad skal finanspolitikken rettes mod, kunne man så retteligt spørge til sidst. Og der er det jo åbenlyst for, med tidens trend, at alt hvad der kan fremme den grønne omstilling, det virker jo som et åbenlyst valg. Men det er uden for temarammen for den her forelæsning. Så hvis vi skal prøve at opsummere til sidst, så adskiller coronakrisen sig fra den almindelige økonomiske krise. Hvorfor løsningen på krisen ligeledes adskiller sig fra de løsninger, vi normalt anvender. Så hvorledes adskiller coronakrisen sig fra en almindelig krise, hvordan en pandemi kan udvikle sig til en økonomisk krise, og hvad regeringen bør gøre i netop denne situation, det er også temaet for de opgaver, I skal lave her efterfølgende. Med disse ord vil jeg gerne sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I fik noget ud af mit oplæg.